efter 8-10 minutter. Hej. Så tager vi den næste. Det går lidt hurtigt. Ja, der har du noget. Det er endetarmen der. Det er en pige. Ja. Det er fordi, hvordan kan du se det, Valde? Fordi at den er hvis den er tykkere hernede, så er det fordi, at der skal æggene være i. Og så, hvad hedder det? Ja. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og så den anden og når, hvis det er en trekant, så er det en dreng, fordi Valle? den skal ikke. Valle, hvem er det her? Det er Mester Bob. Hvem er det? Hej Bob. Du skal ikke byde mig. Bob! Jamen, nu tiger du bare stille, ikke op, Bob? Bob, for helvede. Det er nye legetøj. Er det Mester Bob? Er det et nyt legetøj? Så kan vi lige lave sådan en skulptur her. Ja, Lige tørre det. hvis det klør i nakken, så kan du bare tage sådan en. Nej! Op på hotellet, der lå det med salat eller med kål under. Eller var det ikke bare is, måske? Jamen, der lå også noget. En taco. En vegetar, eller en sund taco. Skal du have noget, Valde? Så skal jeg bare lige have den her. Så er jeg også en anden ting. Ja. Agurk. Agurk. Må jeg lige få bede om noget peberfri? I er helt frossen. Er de frossen? De skal ikke ligge der ret længe, inden de er frossen. Sjovt,